Hej, velkommen til. Selvom det ikke er så længe siden, jeg har været på tur, så er jeg på tur igen. Og hvis der er dækning, så kommer der jo videodagbøger igen, så du kan følge med. Hvad skal der ske den her gang? Den her gang er jeg i Norge. Jeg er ved Finse. Finse ligger dernede. Finse er en høj jernbanestation, feltstation i Norge. Og mig og min datter, Karen, som sidder derinde. Vi skal gå fra Finse til Rykan på 9 vandredage. Vi har faktisk 10 dage, hvis man taler i dag med os om morgenen. Så vi har sådan 9 reelle dage til at gå 128 km, så det er ikke andet end cirka 14 km i gennemsnit på selve ruten. Og det bliver altid noget mere. Men I kan se, det er de mest fantastiske omgivelser, og I kan høre, at fuglene de er i alarmberedskab. Det er nogle af de ryler og så videre, som jeg også så på Finland på langs, hvis I var med der. Det, der er hele formålet med turen, det er jo selvfølgelig at få vandretur, men det, der er ved Finse til Rykan, det er, at meget af det er her i Dangerviderne, som er et fjeldområde, hvor vi er over trægrænsen, og det er jo det, der er så fantastisk, som I kan se. Floderne, der løber der, sneen, som stadigvæk ligger deroppe, gletsjeren, som er lige der ved hånden. Så det er et meget populært område, især her omkring Finse, fordi der er fjeldstationen, hvor folk de kan sove og gå dagstur. Vi har mødt en masse. Vi har også mødt Norsk Turistforenings børnegruppe, som er ude at gå. Sådan en teenageafdeling, som er ude og gå nogle dagstur. Fra Finse kan man også cykle. Man kan ikke cykle i selve fjellområdet, men der er det, der hedder Rallervejen nord for. Man kan cykle fra Bergen til Oslo for eksempel. Så kan man køre Rallervejen langs Finse og ned langs jernbanen. Og hvis I kigger et link hernede, det gjorde mig og min kone tilbage i 17. Mig og Karen har været på vandretur her i 19, hvor vi tog en anden ude i Hallingskredet. Tog vi en station der, og så kørte vi sydpå, så vi gik ligesom et U. Den her gang går vi mere sydpå. Og så har jeg også været her på en vintertur med min kone, hvor vi gik med ski og pulk. Der er også link derned til. Der er film fra nogle af dem, og nogle af dem er inden jeg begyndte at lave film, hvor det bare er beskrivelser. Ellers er der ikke så meget at berette nu. Det har været rigtig dårligt vejr de sidste par uger herop, og virkelig meget vand de sidste par dage. Og det skulle også pisse regne nu, men det er over. Og vejrudsigten ser bedre og bedre ud. Vi får regn. Men nu er der også sol på skemaet den næste uge i de fleste dage. En lille sol med skyer og regn. Så det lover godt. Og så skal vi ellers bare ud og tage en masse fantastiske billeder, jeg kan dele med jer over på Facebook og Instagram. Og så skal jeg lave de her videoer. Og nu var jeg jo rigtig god til i Finland på langs at lave dagens emne. Jeg kommer lidt ind på, hvordan det er at rejse med et barn. Min datter er ikke et barn mere, men hvordan det ellers er. Så dagens emne i dag er ikke ret stort. Det er bare god fif til at rejse med sit barn. Og der er et link hernede, hvor jeg har samlet det hele. Hvor at jeg giver nogle gode fif, hvis det er et lille barn. Jeg startede jo med at rejse med min datter allerede kort tid efter, hun var født i en babyjogger. Og der ture med moren, da hun var 1 år, 2 år, længere ture. Og så de her store ture, hvor jeg har taget hende alene, siden hun var 3,5. Og det vi har sådan groft sagt, det er jo nogle af de råd derinde, det er jo det her med at have lidt legetøj med. Få nogle rutiner, sådan som Karen har pakket ud derinde nu også. Jamen så er man hjemme, så kender man det. Og et barn kan cirka bære, det kommer jeg også ind på derinde, af min oplevelse, de kan cirka bære den alder de er. Karen gik med lige sine bamser i starten, og nu her på sådan en tur her, lige nu lagde hun ud med 12 kilo, fordi vi ikke havde fået det helt til. Hun er jo 14, så jeg tror, hun kommer til at bære en lille smule mere, når jeg lige får lidt mad over til hende. Og så bliver hun også lettere. Men se fiften derinde, og nu skal jeg ikke gøre det længere. Nu skal jeg ud og tage nogle billeder af de der fugle, hvis de vil samarbejde. Og så skal jeg bare nyde udsigten, som I næsten kan fornemme, er storslået. Vi ses i morgen, hvis der er net, eller så kommer de op på et andet tidspunkt. Skriv, hvis du har spørgsmål eller noget til idéer til dagens emne, hvis der er noget du gerne vil vide, som jeg skal komme ind på. Kan I have det godt? Hej.